Hallejsa! Og velkommen endnu en gang her ind i Toll Bridge Simulator. Nemlig, hvor vi har vores helt egen bro, og min bro ligger ikke, hvor den gjorde sidste gang. Det er fordi, det er jo sådan, hvad er det? Hver gang man kommer ind på en ny server, så er det ikke sikkert, man har den samme plads, som man havde sidst, så vi er øjensynligt røget helt ned for enden. Jeg er helt alene i verden. Jeg er helt alene, der er slet ikke nogen andre. Hvad sker der for det, Sharky? Det er fordi, du er med, så er der ikke der til at spille herinde på den her server. Det kan være, der kommer nogen. Det kan være, der kommer nogen. Men anyways, venner. Efter sidste episode var optaget, så tænker jeg, jeg vil gerne have nogle dine monetos. Monetos, det er det, det hedder. Og i stedet for bare at... jeg kunne selvfølgelig bare købe mig til dem, jeg kunne selvfølgelig også... det gad jeg ikke. Så jeg har simpelthen været online herinde i spillet en 3-4 timer, og det har jeg givet 213.000, så vi har masser af penge! Ja, vi skal opgradere helt sindssygt meget! Ja, det glæder mig faktisk lidt til. Jeg glæder mig lidt til at se, hvor meget vi kan opgradere. Lad os starte med butik. Kan vi opgradere dig, butik? Okay, hvad har vi så? Nu, jeg har en small store, det har vi. Det koster 25 for den der, og en garage. Okay, 50.000. Okay, så begynder det at blive lidt dyr. Et stort supermarked med garage. Godt, så er alligevel 75.000, venner. Vi tager den! Yes! Okay. Seriøst, var det bare det? Okay, det er en lille smule skuffende. Jeg kunne godt have tænkt mig, at det havde set lidt federe ud. Men vi har også fået en... Okay. Garagen er ude på vejen! Okay, det virker fuldt. Det virker, undskyld jeg siger, det virker fuldstændig nøller. Lad os lige prøve at opgradere parkeringspladsen også, fordi jeg tænker lidt, at det har vi nok... det har vi brug for, det der. Hvad koster det? Åh, det koster også 75.000, sådan der. Okay. Så har vi købt den og brugt næsten alle vores penge. Ej, det var lidt hurtigt, vi fik brugt alle dem svik. Det var ikke så godt. Det var ikke lige med min plan. Vi skulle ikke bruge dem så hurtigt. Vi har kun 64.000 tilbage. Og så håber jeg, at vi kan købe en lidt bedre bro. Vi venter med at opgradere skiltet. Lad os lige prøve. Ja. Okay, jeg synes godt... Altså, der er godt nok plads til mange biler nu. Det er der. Der er virkelig plads til mange biler, så det må I gerne komme af. De kan holde den vej også. Okay. Skal vi lige se en gang? Lad os lige se, hvor stor en parkeringsplads... Okay, lad os se, hvor stor... Gigantisk parkeringsplads... Det er den, vi har. Okay, vi kan ikke opgradere parkeringspladsen mere. Okay. Nice. Vi har den største parkeringsplads overhovedet i. Lad os se, har vi så også fået købt den allerstørste corner shop. Det er det, vi har. Det er fordi, det er de største, vi har købt. Okay. Okay, vi har simpelthen allerede opgraderet max i det her spil på parkeringsplads og butik. Jeg synes, det virker sådan lidt. Er garagen, den er lige... Okay, det virker... spiludvikler, det virker ikke særlig godt. Så vejen, den kommer, bang, så er vi langt en parkeringsplads og en garage. Så forsvinder bilerne derind, fordi de skal og ind. De skal jo op bagved og ind igennem den der tunnel der. Okay, ja, det er vi ikke. Det synes vi ikke måske er så prangende i virkeligheden. Det er ikke helt så prangende. Så vi skal ikke opgradere det der med, så det eneste vi kan opgradere, det er vores skilt, og det er vores benzinstation. Og vores bro. Og lad os kigge på broen først. Lad os bare lige se en gang. Hvad er den dyreste? Den koster... okay. Den koster mange monetas, den der. Okay, det er ikke... I kan godt se. En halv million, man får 100 i indkomst. Den har vi ikke råd til, så det er lige meget. Hvad koster den næste? 100... Okay, den koster 150.000. Det har vi jo heller ikke. Hvad koster... Den koster 60.000. Okay, og så tror jeg, det er den, vi har. Ja, så det er 60.000. Så vi kan købe den. Og læg mærke til noget. Den har 10 eller 90 dollars i indkomst, ikke? Og den næste, den har også 90 dollars. Okay. Og... Her, der koster det one way 6... Okay. Der må være noget. Vi kører den her. Bong, bang, bingo, bango. Vi kører den her, og så... Så tænker jeg lidt... hvad har vi tilbage nu? 8.000? Kan man gøre noget? Kan man gøre noget egentlig med det her? Kan man gøre noget med den her? Kan man indstille noget eller noget? Det ser ikke... det ser ikke sådan ud. Nå, lad os bare se en gang. Hvad kan vi ellers købe her? Okay,
Den koster 25.000. Det har vi slet ikke. Vi skal lige se. Og massiv. Og 300.000 for et skind, venner. Et missil. 2 millioner. Hvad skal man have det for? Hvorfor skal man have et missil? Vi kan købe det her. Okay, så bliver vi mere populære. Okay, nu bliver min bro mere populær. Og så kommer der flere biler, måske. Ja. Vi kan ikke gøre op. Vi kan nok ikke opgradere mere, venner. Jeg er bange for, at vi har opgraderet alt, hvad vi kan. Altså, ja, du skal lige betale benzinen der. $90, det synes jeg er fint. Lad os bare lige se, hvad koster den næste. Den koster 7.500. Det er ikke fordi det er så mange. Altså det får vi nok hurtigt. Lad os bare lige se, hvad koster de ellers. Okay. Og der er noget galt der, venner. Fordi der er 16, men der er ikke noget nedenunder. Okay. Den ser mega fed ud. 100.000. Er det den største? 250.000. Okay, 28 pumper, det synes jeg er måske lidt overdrevet. Altså benzinstation med, okay. Det er den, vi har. Den skal vi have. Vi skal lige have 7.500. Kom så, spil. Ja, det er den, vi har. Okay. Okay, så den næste, den koster 15.000. Okay, det har vi ikke. Der er lige et stykke vej. 15.000. Vi skal tjene 15.000 for lige at få råd til den. Kan man gøre noget, tænker jeg? Kan man indstille sig? Grønne biler, de kan tjene. De koster mere, eller. Eller er det bare det her? Er det bare det her? Okay. Fordi så er vi snart færdige med spillet. Hvis det er. Det bliver godt nok en monster kort video, Svig. Du skal nok ikke. Jeg skulle ikke have tjent så mange penge. Altså, jeg forstår ikke, at der ikke skulle være mere i det her. Og pengene vælter ikke. Kan I se det? Det vælter vejen med penge. Vi skal så meget have den større tankstation. Det er helt stil sikkert. Måske er det faktisk en god idé der. Vi kan ikke, altså hvis man klikker, man kan ikke gøre noget. Der er ikke så meget at gøre. Og sandsynligt så er det bare sådan det er. Det kunne være fedt at have en 4-spors bro. Men får man sådan en 4-spors vej egentlig? Kunne man se det? Kunne man se det, venner? Lad os lige se en gang. Ja, så får man en monster. Okay, nu tror jeg. Prøv at se, nu er det ligesom om, at når jeg gør det her, ikke, så gør vi owned, den har vi. Okay, er der kommet styr på min, er der kommet styr på det, eller hvad? Skal lige hen og se? Ja, nu virker vejen dernede igen. Okay, hvad skete der lige for det? Okay, det forstår jeg ikke helt. Nå, vi skal lige have. Nej, det var ikke den, jeg klikkede på! Okay. Bridge, upgrade. Og vi har. Sådan der. Bingo bango. Okay. Cool nok. Okay, nu ser det meget godt ud. Nu passer det. Og vi har det store skilt dernede. Yes. Og vi har penge nok til at opgradere. I skal ikke køre mig ned. Slap lige af med det der, hva? Slap lige af, siger jeg bare. Den koster 7,5. Den har vi. Den der har vi ikke. Den har vi nu. Bingo. Så kan de godt nok få fyret noget fuel ned i tanken. Det er rigtig miljøsvin, der kører rundt der med store benzinsluger, biler og lastbiler og sådan noget. Lad os prøve at se en gang, om der er mere i. Okay, det er musik. Det kan vi slå fra eller noget egentlig. Ingen musik. Ingen musik. Nice. Lad os prøve at kigge på. Okay, vi lukker lige for dig her. Okay, sådan der. Okay, kan vi gøre noget her måske? Kan vi klikke her? Der kan vi bare købe. Her der kan vi købe penge. Det er jeg ikke interesseret i. Jeg skal ikke købe penge. Og det kan vi også bare der, ikke? Jo. Jeg er lige ude for at finde ud af, om man kan gøre noget, indstille noget. Men det er meget fedt, at de har fået fikset det her. For det var lidt et stort problem, at min garage var der, hvor den var. Og hvad var den sidste hernede? Det kan jeg ikke huske. Det er det der. Det kunne godt. Det vil jeg gerne fjerne. Måske var det egentlig, kan I huske, at jeg havde problem sidste gang med, at i første video, der havde jeg problem med, at min skilt forsvandt. Jeg kunne ikke opgradere. Det var nok, fordi jeg fik trykket på knappen dernede. Godt gået, Svig. Okay, pengene vælter ind. Det går egentlig okay hurtigt med at tjene penge. Nu hakker det helt vildt. Nu har jeg monsterlag. Hvad sker der for det? Er der kommet en anden på? Der kommer andre på. Trollungen og Gustav Gamer 2010 er også kommet ind. De er også store. Hey, ikke kør mig ned. Pas på. Det er bare. Au! Ej.
Det er bare mig, der kommer her. Åh, han har den store bro dernede. Kan I se det dernede? Åh, mand, nederen, det har jeg ikke. Jeg har ikke den store bro. Men jeg skal godt nok bruge mange penge. Ja. Jamen, jeg synes, at vi har fået en rigtig fed bro. Og jeg tænker, at den passer fint ind, og vi har i hvert fald fået en stor supermarked og mange parkeringspladser, så man behøver ikke at lede efter parkeringspladserne her. Det kan jeg godt lide. Det kan jeg rigtig godt lide. Jeg tænker måske nok til gengæld også lidt, at, det blev en meget kort Tollbricks-serie, fordi at der er... ja, jeg kan jo lade maskinen stå og køre en 8 timer eller noget, og så få de penge, der skal til for at købe den største bro. Men der er ikke så meget mere i det, venner. Men jeg synes, det har været meget hyggeligt, og jeg håber også, I har hygget her. Og så vil jeg egentlig bare bede om at smadre den der like-knap, hvis I synes, at videoen var god og spillet ser fedt ud. Eller hvis I bare godt kan lide, at jeg prøver nogle nye Roblox-spil ud. Og ellers, så ønsker jeg jer en super fed dag. Pas godt på jer selv, og så ses vi. Hej hej!